Dansk morgen. Trampolinspringeren Majle Valmod er ved at gøre sig klar. I Belitska. Til at gå en tur på Team Danmarks nyeste investering, et vægtaflastende løbebånd. Oven på en alvorlig fodskade og en større operation, hvor hendes venstre fod blev fixeret med skruer og stoltråd, har Majla Valmod humpet rundt på den skadede fod. Det der med at afvikle rigtigt over foden, det har været rigtig svært i starten, fordi at der var jo en fysisk blokering inde i foden i form af nogle skruer, men også at lære ligesom nervebanesignalerne og muskulaturen at gå rigtigt. Derfor skal hun nu lære at gå normalt på venstre fod igen, og det kan Team Danmarks nye løbebånd hjælpe med. For ved at lytte sig fast til en ballon, der efterfølgende bliver pumpet luft ind i, kan Majla Valmod reducere sin vægt. På den måde får hun nemmere ved at afvikle rigtigt på hendes venstre fod, da belastningen er mindre, og smerten derfor også bliver mindre. Majla vil aldrig kunne gå normalt med normal vægt på allerede nu, så det er klart en forbedring, at hun kan komme ned i sådan en maskine. Det er en super god mulighed for at træne på nogle processer i foden, som jeg ellers ikke ville kunne, hvis jeg gjorde det med normal vægt. Altså lige pludselig går jeg med 50% af kropsvægten, og så kan man lige lidt mere. Kim Larsen kan da også se klare forbedringer i Majla Valmods gang, når hun går på løbebånden. Hun går meget mere normalt. Når hun træder ned med sin venstre fod, så kommer hun ned på hælen, ruller hen over midtfoden og sætter af på store tåen. Og det er sådan, man skal gå. Håbet er, at Majla Valmods krop efter nok træninger kan huske den rigtige bevægelse i foden, så hun også går normalt, når hun ikke går på løbebåndet. Og det er hun faktisk allerede godt på vej til. Ved at komme ned og kunne træne det rigtigt, så fandt jeg også ud af, at okay, det er sådan her, det føles. Og lige når jeg har gået, og jeg så kommer op, så kan jeg mærke, at jeg ligesom har et mere normalt bevægelsesmønster. Det var dog endnu et stykke tid, før trampolinspringeren helt kan slippe for at træne på det specielle løbebånd. Nu er jeg i gang med at lære at gå, og bagefter så kommer det jo at lære at løbe. Og derfor så er det jo ret naturligt at fortsætte progressionen i maskinen med mere og mere af min egen kropsvægt. Mere og mere tempo, og eventuelt også mere og mere stigning, sådan så jeg rigtig arbejder med at komme ud over storetåen, som jo har været et problem. Det er 10 minutters gang. Det er det, du kan se her i starten.